Welcome to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. Som altid, når jeg laver de her programmer, er det ikke min verden, det drejer sig om. Det drejer sig naturligvis om min gæstverden. Min gæst, han er kunstner på mange fronter. Han er en dygtig maler. Men først og fremmest er han en fantastisk sangskriver og sanger og musiker og guitarist. Hans navn er Peter Wieskinde. Velkommen til, Peter. Tak skal du have. Sikke en ordentlig en, du fik lavet der. Sikke en introduktion, ikke? Det er ikke hver dag, man får det. Jeg takker. Og du har netop lavet det her nye album også, som vi skal snakke lidt om i dag. Det er rigtigt. Peter, hvor mange albums har du efterhånden lavet? Det er ved at være mange, ikke? Det skulle du næsten have researchet på inden, skulle du ikke? Jeg synes, du skulle svare på det. Ja, men kan du ikke lige vise det til mig engang? Du har lavet nogle 30, ikke? Jeg har lavet mange, og jeg har selvfølgelig lavet mange i mit eget navn, men jeg har også lavet mange med andre. De orkester, jeg har spillet med, kan man sige. Så det er nok blevet sådan nogle stykker. Jeg ved ikke, om du tænkte, vil du have det totale beløb eller antal? Jeg tænkte bare, om du selv havde tal på det. Jeg ved det faktisk ikke, men det er mange jo. Altså, jeg sad og kiggede her til morgen, inden vi tog afsted, og jeg begyndte at tælle, men så kom jeg frem til, at der ikke havde flere fingre tilbage her. Jeg havde brugt dem 3 gange, så opgav jeg altså. Ja, så må du nok opgive det, og du kan en rigtig stor kuglerende. Det var så godt. Men det er mange, ja. Ja, det er det. Hvornår var det, du udgav det allerførste album? Jamen, det har jo været et orkester, jeg havde dengang i 74, der hed Buffalo. Albumet hed Buffalo, bandet hed Buffalo, ja, og det var i 74. Og det var så dit allerførste band? Sig mig, nu vi er der 74, siger jeg nu. Det lugter lidt af 40 år, for 40 år siden, gør det ikke det? Altså, vi er jo godt 41 faktisk, ikke? Men jo. Ja, det er længe siden. Det er godt nok længe siden. Jeg ville ønske, at jeg kunne sige, at det var lige før, det var længere siden, end jeg var blevet født, men den går så ikke helt. Det havde jo ellers været en god ting at være lidt yngre. Det havde været fint. Jeg lige et tvivlsopsnit for selv en evighedsstudent, med skulder langt hår og et tvivlsomt talent. I oleokemi, i pyntede fjer, på trappen der på skolevej, hvor det stadig sneer. I 28-20 er de rige nok, børn af gulas, baroner med tjeneste folk. Jeg var nået til en side, en arbejderdreng, med en upside door for enkelt pop-refrain. Det er længe siden nu. Det er længe siden nu. Mit liv er luksus, det er mit eget nu. Det er længe siden nu. Men hvad er det, der egentlig gør, at du kaster dig over musikken? Er det dine forældre, der inspirerer dig til at blive musiker? Altså, det er jo lidt svært at sige. Min mor spillede klassisk klaver på det nye pianette i hjemmet der. Og var sådan meget nåde orienteret, kan man sige. Og havde bare lært det for barnsben og gået rigtigt til klaver og spillet Beethoven og Mozart og sådan nogle ting. Chopin. Men jeg ved egentlig ikke, om der er, altså det er klart, at det har så fyldt noget i hjemmet, at der er meget musik, men det er jo så aldrig klassisk musik, jeg ligefrem har fat i jo. Og jeg kan huske faktisk, kan det have været en lille protest, der startede, som en del af det, der var til stede, fordi jeg undrede mig over, når man har som hende startede med noderne og startede ligesom den vej fra, og så lærte at spille klassisk musik, så havde hun i hvert fald ikke nogen fornemmelse for akkorder overhovedet, og for hvordan man bare lige sådan spiller en klang ned under en vokal, og så kom videre derfra. Fordi hvis jeg sagde til hende, da jeg var yngre og boede hjemme som barn og ung menneske, prøv lige at spille C-dur her, og så tager lige en A-mål lige der, hvor den hen mod slutningen, og kan vi lige lave den sang her for en eller anden, vi skulle spille for. Ikke? Men så var hun helt sådan, det kunne hun ikke. Altså, hun skulle have det på noget, og sådan var det. Ja. Og det er der også respekt omkring for min tid, ikke mindst fordi jeg slet ikke kan nogen noget selv. Så på den måde har jeg dyb og respekt for dem, der ligesom tager den vej med musik. Det er fint. Men var der opbakning i hjemmet til, at du kunne begynde at spille guitar og blive musiker? Ikke som sådan. Det var okay, at det var sådan lidt hobbyagtigt, og jeg fik min første guitar af min far, faktisk. En Lucky 7.
Egmont, jo, en tysk guitar. Men da det så begyndte, jeg begyndte sådan der at blive mere støjende og fik en elektrisk guitar og noget, og sagde, at jeg ville hellere bare spille i stedet for at gå i skole og tage en uddannelse, så blev der sgu lidt stille i stuerne der. Det var meget sjovt, man havde en guitar, men ligefrem at skulle gøre mere ud af det end det, det var vist ikke... Og tro på, at man kunne få mere ud af det end det. Ja. Det var ikke lige noget, nej, de var... Det blev der ikke bakket over. Det passer ikke. Hvad sagde de så til dig, da du sagde, nu vil du gerne være professionel musiker? Var der noget med at sige, nu tager du lige at færdiggøre din uddannelse, så du har noget at falde tilbage på, eller...? Jo, de fik jo ikke lov at bestemme. De bestemte jo ikke noget, men de har jo nok sagt... Eller min far var jo long gone, da jeg nåede dertil. Og er helt fraværende, ikke? Ja, de blev skilt, da du var 4 år gammel, ikke? Gammel, ja, lige præcis, ja. Du har alligevel været inde og tjekke din... Det er godt stil, du er så dygtig. Men min mor, nej, hun har hele tiden sagt, få en uddannelse, så skal du tage den derfra. Hvilket hun også har fuldstændig ret i, altså. Fordi det der med at nødvendigvis at tro, at man kan leve af det, det er jo der ingen grund til at gå og bilde sig selv ind, at man kan. Og det kan man der. Og når jeg ser tilbage på i tiden, så er det jo heller ikke altid, at jeg har kunnet det. Altså, jeg har da lavet meget andet for at få råd til at spille, hvad jeg vil sige. Selv da jeg havde tilbage i 80'erne, da vi havde gang i Malurt, der var jeg da nødt til, at jeg havde det. Det var kun deltidsbeskæftigelse. Og jeg havde et andet job at passe som taxachauffør for at få råd til at spille og forsørge sammen med Susans barnes mor, Jakob der, ikke? Og vores lille hjem, vores lille familie. Så det er jo en... det er jo ret mange, der lever af at spille. Som rød og doven hippie-student lå jeg over et år eller to. Et CV så tyndt som morgenvis. Ingen tid til at falde til ro. Det er en svær branche, ja. Og det kan godt være, at den ser pænt ud på papiret, ja. Og ser glamourøst ud. Men det er jo reelt set, også i dag, de færreste kunstnere, som kan leve 100% af musikken. De bliver nogle gange nødt til at undervise i musik, ja. Eller lære ved siden af, eller andre beatjobs for egentlig at skrabe penge nok ind til huslejen. Ikke? Jo. Har du nogensinde været i tvivl i din karriere om, at det var det her, du skulle? Ja, det har været det her hele tiden, faktisk. Jamen altså, hvad kan man sige... Der har været perioder, som har været svære. Jeg kan huske der midt i 80'erne, inden vi sådan begyndte for alvor med Big Fat Snake, som var i 89-90. Der var jeg så træt af det, fordi det hele var jo sådan noget Superliga-hår og keyboards og
sådan noget pop, som jeg jo ikke var med i, fordi jeg var meget, har altid været mere guitarorienteret, og måske måtte det godt støje lidt og være lidt mere kantet. Men der var kan man sige, der var hele tidens tern og tone, den var i det grad imod en, så jeg som, hvad var jeg der, 33 år, der besluttede mig simpelthen for at stoppe nu og så blive politimand. Og søgte ind på politiskolen og fik svømmet og på en hurtig tid og fik løbet Lyngby Stadion rundt på tid, og det kunne det hele, og mødte op til prøven. Lavede prøven, skriftlig prøve i stil og matematik og sådan nogle ting, grundoptagelsen der. Og så kom jeg op til kommissæren derefter, blev jeg afleveret med papir, sagde Miss Kinde. Det er alt sammen meget godt, og det ser sådan set okay ud. Nu har jeg ikke læst det, du har skrevet her, men du kommer aldrig ind med den alder, du har. Så du lige så godt glemme det, og det gjorde jeg så. Men altså, jeg fik kondetallet op, og jeg fik skrevet en ekstra stil ud over de mange tusind, man har skrevet i skolen. Men det er ikke utroligt, altså, at man lader folk gennemføre alle de ting, altså, jeg skulle træne op til det, og så først der fortæller, at du kommer aldrig ind. Om det er sådan en stats ting, hvor den ene hånd ikke rigtig ved, hvad den anden gør. Er det ikke det, det tror jeg? Der er vi jo nødt til fælles. Jeg søgte jo også ind på politiskolen. Gjorde du det? Da jeg var færdig med at være soldat, søgte jeg ind på politiskolen, og jeg var også igennem alle testene, og jeg bestod også alle testene. Og derinde, så jeg blev så afvist hos lægen, fordi at mit syn på mit venstre øje var lidt dårligere, end det måtte være. Ja. Og så sagde han, det bliver du nødt til at glemme, du kan ikke komme ind. Du må gerne, hvis du var kommet ind, så må du gerne have lidt dårligere syn, men du kan ikke komme ind. Jeg ved ikke, om de ændrer det i dag, nu skal vi tænke på, det er jo 30 år siden, han har sagt det. Ja. Men for pokker da, hvorfor ville du være betjent? Nå, det ved jeg ikke. Det var for at finde noget, der måske var så langt væk fra den der, hvad skal man sige, mere fluffy verden, jeg var i der, som jo også er, og stadigvæk er det, er en trættende verden, fordi det er jo de folk, der egentlig burde være ens venner, de har jo bare rundsav på albuerne i stedet for. Så det er jo ikke mange venner, man finder blandt kolleger, faktisk. Hvis jeg tænker tilbage, så tror jeg faktisk ikke, at det er meget få, der har kommet og sagt, at det er fedt. Åh, kæft, hvor er det fedt, det du laver. Hvor er det et godt nummer der. Det er ikke noget, man bruger. Jeg synes, jeg bruger det. Jeg kan huske en episode med, da jeg hørte Nick og Jay første gang, vi spillede noget grønt koncert sammen med dem. Og det var så Big Fat Snake, jeg spillede med på det tidspunkt. Og efter jeg hørte den første aften der, eller første eftermiddag, så gik jeg så hen og sagde til dem, for jeg var virkelig, jeg havde stået og hørt det hele, og synes virkelig, de var super, super fede. Så gik jeg hen og sagde det til dem, og jeg kunne se på dem, at de tænkte, for det første, hvad er det for en gammel nar, der står og kigger på os der, og står og siger det der. Hvorfor fanden siger han det? Det var det, jeg tror ikke, de havde prøvet det før. Andet, de var populære allerede på det tidspunkt, så de var populære hos publikum. Men det der med, at der kommer en, som også lige har stået på scenen før eller efter dem, eller hvad det nu var, at der kommer og skamroser dem på den måde. For jeg var virkelig fuldstændig, jeg synes, de var totalt fede. Ej. Det kunne de slet ikke forholde sig til, og det er lidt trist, ikke? Ja, så på en eller anden måde, så er det altså, at tonen er desværre, at man sig selv først og trampe på de andre for selv at komme op og stå på skuldrene af dem, der man tramper på, hvad lige vil sige. Ikke? Altså, man bliver jo lidt højere, når man har trampet på en, der ligger ned, så bliver man jo i hvert fald så bliver minimum 40 centimeter højere. Ikke? The sun don't ever shine, the sky ain't never blue. Looking out for you, I'm talking in my sleep, I'm calling out your name, I know. It will always be the same. The blues.
Peter, tilbage i tiden, ikke? Du har 4 børn faktisk med Susan, og jeg kan forestille mig, at det selvfølgelig har været en hård kamp økonomisk selvfølgelig, ja, det har det. Med svingende indtægter som musiker. Men du har jo altså også lavet nogle store hits i de bands, du har dannet sammen med forskellige. Ja. Det ene, det var sammen med Michael Falk, og det andet, det blev senere hen så sammen med Anders Blichfeldt. Mm. Hvordan opstod ideen til at danne Malurt? Ja, der bliver, altså Malurt er jo i den grad Michaels orkester, det er der jo ingen tvivl, skal der ikke være nogen tvivl om. Men, og jeg var enormt beæret over at komme med i virkeligheden, fordi på det tidspunkt, der vidste jeg sådan ikke rigtig, hvor det bare hen. Jeg spillede med nogen, der hed Valsø Spilmændene, og jeg gik og lavede mit eget. Men så spurgte Michael, simpelthen, han havde hørt os og var socialt vild med det, vi spillede i det der band, der hed Buffalo og Valsø, som var alt sammen var før Malurt. Så spurgte han om jeg ville spille med dem, og det var så jeg var inde og hørte dem første gang nytårsaften i det nu nedbrændte, det var lige ved sin nedrevet ungdomshus på Jagtvej. Jeg var ude og køre taxa den aften der, og hele København stod som sædvanlig nytårsaften på den anden ende, og man var med frygt for livet, så kørte man ned af Jagtvej i den her gamle Mercedes der, og prøvede at finde nogle kunder, og jeg var så tog lige en times pause der inden midnat. Med at høre Malurt, det sidste gang, det gamle Malurt spillede, som så ikke havde ret meget med det Malurt, vi så, synes jeg, fik op at køre der i årene efter i 80, 81, 82. Men det var der Michael, der spurgte mig, om jeg ville med. Så, og hvor kendte du Michael fra? Ham kendte jeg overhovedet ikke. Han kendte han havde mig. Bare hørt dig? Han kendte mig, ja. Ja. Jeg var åbenbart verdensberømt i en lille bitte område af København på det tidspunkt. Hvordan var tiden med Malurt? Det var helt fantastisk, fordi det var sindssygt kreativt, og jeg var ikke vant til, at der var nogen, der var mere maniac end mig selv. Og det var Michael jo, og det er han i en anden forstand, går ud fra stadigvæk. Forstået selvfølgelig på den gode måde, fordi han var bare altså hyperenergisk. Det synes jeg også selv altid, jeg har været, men altså kan man sige, set i bagspejlet, det er en hyperenergisk sammen med en hyperenergisk, det kan jo kun... Det kan blive vildt, og det kan kun enten både ende godt og ende dårligt, og det gjorde egentlig også begge dele. Ikke? Men det var super, super spændende, og han var virkelig i det kreative hjørne, Michael, på det tidspunkt. Der. Og jeg har så jo øvet på Grundstof her, som er det album, jeg lige har lavet, du snakkede om. Ja. Valgt at genindspille Mød mig i mørket. Ja. Som jeg hørte første gang, hvor jeg kommer ind og besøger Michael, som boede i øvrigt, og på stadig kunne Jagtvej i København, lige ved siden af ungdomshuset, der boede Michael i opgangen før, når man kommer ud fra østfra. En af besøger ham en eftermiddag og i hans 22 kvadratmeter store lejlighed, hvor han boede sammen med Linda. Og så sidder han og spiller noget, som han vidste ikke helt, hvad den hed, så vidt jeg husker, men det var sådan noget. Så går solen ned som en superspot. Eller sådan noget lignende. Og så begyndte sad vi og jammede lidt omkring det. Og før vi så os om, at det var hans sang jo, men der var ikke rigtig noget tema på den. Det manglede ligesom sådan en, hvad skal man sige, en kant, som sådan ligesom kunne blive sendt afsted med stiv pik og langsko og højt humør, ikke? Og det fik jeg så lige fumlet ind i hans akkorder og hans melodi og hans tekst der. Og så var Mød mig mørket færdig. Og på en måde, så også fordi det var på en periode i mit liv, hvor jeg lige, hvor Jakob, vores første barn, var på trapperne. Så blev det blev på en eller anden måde lydsporet til det efterår der. Til den tid, ja, til den tid, og hvor Jakob blev født, og ens liv forandres jo, når man får børn, som alle, der har børn, ved. At på en eller anden måde forandres det jo i hvert fald på visse planer og totalt, og det er jo kun godt, at det er sådan. Så jeg synes, den skulle med på Grundstof, som en af mine helt, helt store positive oplevelser, og oven i købet have fået lov og æren af at sammen med Michael at sidde og lave ligesom grundstrukturen i den sang der, og så indspille den. Det var stort. Og så lige tager Grundstof, så kan man sige, at det er et album, der er fyldt med sange, der har betydet noget for dig igennem årene. Det må sådan, sige, så publikum er med på det, ja, ikke? Jo, altså, jo.
Det er jo ikke alle, der lige har hørt en intro på det. Nej. Så det vil sige, at der er jo også andre sange på, og andre store kunstnere, som kom til at betyde noget for dig. Du var jo som en af de første herhjemme stor fan af en amerikaner, der rendte rundt i et par slidte cowboybukser og sang om sit liv og sang om problemerne i det amerikanske samfund. Ja. Og hans navn var jo... Det er også Bruce Springsteen, som jeg første gang... hørte om i 1975 faktisk, og det var ligesom der, det er også det, grundstof handler om. Det handler egentlig om, hvordan jeg selv har haft det med musik og tilgangen til at skrive sange efter den periode. For op til den periode, der jeg havde selvfølgelig nogle skide gode forbilleder og folk, jeg lyttede på af Bob Dylan og også meget bluesmusik og meget sådan Sidney Bechet og hans blæseting der, Petit Fleur og sådan noget, hvor er også nogle sange, som på en eller anden måde hele tiden rumsterede, dengang jeg startede med at prøve at udvikle mit guitar-univers. Men Springsteen der dumpede ind på forsiden af Rolling Stone en dag i 1975, og jeg strøg afsted til Fona for at købe det nede på Lyngby Hovedgade-albummet. Og jeg lukkede mig stort set inde, uden at overdrive ret meget, i 2 år med et Born to Run-albummet der, for bare at gøre det, og så gå med alle mine billeder og sidde og hakke i min Yamaha-guitar der, og prøve at se, om jeg kunne kombinere med noget af det, han også gjorde på det album der. Og det er et stort album, det er nu det største, man kan. Det er jo på det tidspunkt, han virkelig begynder at hype, ikke? Fordi i starten var der ikke mange danskere, der egentlig havde lagt mærke til. Nej, der var ikke mange amerikanere. Egentlig så vil jeg sige, det hele store, hvor danskerne vågnede op, du var vel Born in the USA, han fik danskerne til rigtigt at vågne op. Ikke? Det var langt siden, ja. Men du løber jo faktisk ind i Bruce Springsteen i forbindelse med en Malurt-koncert, fordi han er på Europa-turné, og du spiller om Malurt 1. maj. Jo, lige præcis. Det var sådan helt bizarrt, fordi som sagt havde jeg havde opdaget ham 5 år senere, eller tidligere end episoden her. Og jeg fortalte mine kolleger der i Malurt i 79 om at sige, man kender i Bruce Springsteen, vi kan da måske bruge deres E Street Bands lyd og noget, for at ligesom få det samling på det her Malurt lydunivers. Og ja, det var det sgu ikke meget for, fordi han var amerikaner, og det var sgu... Så det gerne man drikke Jolly Cola, ikke? Ja, det er præcis. Vi drikker Jolly Cola, og vi drikker ikke Coca-Cola her, og vi kan ikke lide amerikanere, og det er en gammel krigsskade fra Vietnam, og der var meget i vejen. Men efterhånden så fik vi ham som fælles fodslag. Og så gik det så vildt, at,
han netop skulle spille i Forum 2. maj, og vi skulle spille der 1. maj. Og han var ligesom i byen allerede der 1. maj. Og så dukker han faktisk først op. Vi spillede 2 job den dag i Fælledparken, og så om aftenen i Forum. Han dukkede op og bare som tilskuer i Fælledparken og kom op sammen med hele sit følge af store israelske bevæbnede bodyguards og koner og kærester og sekretærer, og et helt sådan kongeligt følge kom han svansende op der og sagde, fedt, og med kasket og det hele. Og så sagde vi så, kom i aften og giv et nummer, hvis du har lyst at være med til festen i Forum. Og det troede vi selvfølgelig ikke, at det ville ske. Men så kom han, og de her dørvogtere fandt vi senere ud af, at de havde faktisk ikke ville lukke ham ind, fordi et, han var amerikaner, 2, han havde ikke nogen billet. Men han kom ind, og jeg husker så, at vi sidder nede i omklædningsrummet under scenen der. Jeg sidder med min telecaster. Og så, jeg er jo fuldstændig starstruck, for mig var det jo ligesom at se Gud. Altså, så ligesom at sidde ved siden af Gud, og det er absolut ikke overdrevet. Og der sidder vi så, og så siger han så... så får jeg fremstammet noget med, at vi faktisk nok spiller Hungry Heart i en anden toneart, end en E Street Band gjorde på The River, altså i originaludgaven, hans originaludgave. Og så siger han, nej, det skal du ikke tænke på, fordi den er nemlig sidste, altså en halv tone højere, med Springsteens orkester. Så siger han, det er kun fordi, vi har speedet den da vi skulle master den, fordi produceren synes, at den skulle være lidt mere poppet, og Flo & Eddie, de her to meget kastratagtige sanger, som var herude i USA på det tidspunkt, i The Turtles, det ved du, de er med på kor, og for at få det hele til at smelte lidt bedre sammen, så har man lige speedet den lidt, så den var røget en halv tone op i tempo, så de har også spillet den i C, hvilket er en mere naturlig toneart end cis, som nogen ved. Så vi spillede den i C, så han var glad, og alle var glade, og vi gik ind og spillede, og han kom ind på ekstranummeret, og så spillede vi Hungry Heart. Og hvordan reagerede publikum på det? De er fuldstændig mok. Venstreorienteret eller ikke venstreorienteret, og hvor lidt de end kan lide amerikanere, og hvordan det hele det politiske ukorrekte, så synes de, det var jeg fornemmer, at taget løftede sig simpelthen, fordi folk var virkelig chokeret. Og selvom Michael jo, jeg har dyb respekt for Michael Falk, og han har en god stemme, han er skrev gode melodier, og han er fed, når vi var ude live dengang, og det er han sikkert også stadigvæk. Men man kan sige, at Springsteens output er måske gange 10 i hans vokal, og det tror jeg ikke er ret meget overdrevet. Så da han kom ind på andet vers, der kom han bare svansen ind på scenen med sin SM58, mikrofonen der, og så gik han så ned i knæ, og så trykkede han til dem. Det kunne mærkes altså helt ned bagerst i Forum, det er der ingen tvivl om, fordi hans volume simpelthen er voldsomt. Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. Det handler endnu en gang ikke om min verden, det handler nemlig om min gæstverden. Samme gæst, der var med i sidste uge, hans navn det er Peter Viskinden. Han er en fantastisk kunstner, både når det gælder penslen, men også når det gælder gitaren, sangskrivningen og sangen. Velkommen til, Peter. Tak. Og tak, fordi du havde tid til at komme ind endnu en gang og fortælle lidt omkring det her nye album. Altså, jeg svømmer i tid. Det er det, jeg har mest af, vil jeg sige. Hvor er det skønt. Ingen penge, men masser af tid. Det er sådan er der at være kunstner, ja, ikke? Ja, det kan man sige. Jeg rindede vand på væggene. Ja. Out on the edge, can't find no rest. Hanging on the sidewalk, sleeping on the bench. Too much of nothing. Quote a long lost friend, empty handed lovers know that baby, you're the best. Someone like you can make the stars shine. Someone like you can make a boy cry. Someone like you. Sure, it's hard to find someone like you to pull me through. The pale blue ghost don't make no sense. Like the secret of a woman guarded by a fence. Downhill from now on. Been a thrill to no one, like the sound of the ocean.
she can put a fire on someone like you can make the stars shine someone like you can make a boy cry someone like you I hele det forløb deroppe, hvor jeg mødte eller blev bekendt med ham første gang, og så op til, at jeg så mødte ham, der går man jo, man sætter sådan en person op på en pedestal. Det kender vi alle os, der har nogle forbilleder, som vi virkelig dyrker. Mm. Men det mest vilde ved det var, at han var så diskret og så stille og rolig, og sådan fuldstændig lige ud af landevejen. Jeg kunne lige så godt have siddet og snakket med ham som kollega på et lærerværelse, hvor jeg var vikar på en skole ude i Lyngby et par år tidligere. Der var ikke noget starkrukkeri eller her kommer jeg overhovedet over ham. Han var helt nede. Han sad og fedtede med en enkelt lille øl, som han fik til at strække i halvanden time, mens vi sad der og snakkede, og han bare sad med og lige suttede lidt på en tubo. Og var meget og talte meget lavt og var meget sådan lidt ydmyg og lidt sådan generet i det faktisk. Og jeg kan lige modsætte, når han kommer på scenen, hvor han så eksploderer op. Altså måske netop er det måske med vilje, at han ligesom kører den lavt, og så får så, når han skal ind og performe, at han så tager fat. Jeg har fortalt dig en ting, han er faktisk på samme måde den dag i dag, fordi jeg har desværre ikke selv mødt ham her i dag, men jeg snakker med nogle af de mennesker, der har taget sig hans koncerter, når han er i Skandinavien. Og de fortæller, at han er helt nede på jorden, og i modsat mange andre stjerner, så Springsteen, han går rundt og hygger sig om bag, og han sidder ikke inde i hans flotte fornemme omklædningsrum, som han ellers får. Han kommer ud, og så sidder han og snakker med de scenefolk, der er, og lysfolk, og sidder og spiser mad sammen med dem, og hyggesluder, inden han skal på scenen selv. Ja. Det er sgu sjældent, at det er blandt superstjerner i hans klasse i hvert fald. Det er også blandt danske stjerner. Men altså et eller andet sted, jeg vil jo gerne se en sammenhæng i hans, hvad skal man sige, hans sangskrivning. Ja, sangskrivning til netop, at han er sådan en person. Fordi nu sidder vi her midt i Elvis-universet her på Graceland, og det er jo imponerende, og man skal være et skarn, hvis ikke man på en eller anden måde godt kan se, hvor stor Elvis han var som sanger og performer. Helt klart, ikke? Men på en eller anden måde har han jo også det tragiske forløb, der har været i Elvis, er jo netop fordi han har ligesom, tror jeg måske, isoleret sig og brændt sig selv ned før tid, fordi han måske, jeg ved ikke, jeg kender ikke så meget til det, men jeg gætter på, at der har været pænt meget med stoffer indover og forkert livsførelse og det må man sige. Forkert kost og forkert alt muligt. Og Elvis var jo modsat Springsteens røg, hvis vi lige skulle sammenligne de to, selvom man ikke rigtig kan sammenligne de to. Så kan man sige, at han var modsat. Når han var fremme i offentlighed i sygehus, var han jo meget direkte og meget god til at snakke med mennesker og sådan ting, men når han var privat, så var han altså også privat, og han foretrak egentlig at sætte sig op på hans kontor eller sidde i hans soveværelse og læse bøger hele dagen faktisk, når han ikke lige eksperimenterede med de forskellige piller, hvad virkning det var, de havde. Ikke? Så det var lidt trist, men det er en helt anden ting. Der er også mange andre store kunstnere, der har inspireret dig, som du har valgt at tage med her på. Du nævnte lidt før Bob Dylan for eksempel, som jeg jo også synes er en af verdens allerstørste sangskriver. Hvad er det, der fingede dig ved Bob Dylan? Jamen, det er jo svært at sige, fordi han skiller sig ud fra andre, hvad skal man sige, folkesanger, hvad han var på det tidspunkt, op til han begyndte at være elektrisk der tilbage i 66, hvor jeg jo faktisk først kom til, for jeg kom egentlig først til med den plade, der hedder Blonde on Blonde, som er hans dobbeltalbum, mesterværket fra 66, og via min bror, Flemming, som spillede guitar, og hvor jeg spillede også, bare sådan lidt startet og sådan, men vi begyndte så at lære sådan noget sang der fra I Want You, og som var hans øvrigt første og eneste nummer et på den amerikanske hitliste i 66, singlen udtaget fra Blonde on Blonde. Men jamen, jeg faldt vel bare for, ligesom alle andre faldt for hans evne til at få melodi og tekst og vokal fremførelse til at gå op i, til at altså, ligesom gå ind og skrue sig selv sammen til at blive en højere enhed. Og ja, det faldt jeg for, og der er så mange, der er enige i det, men så siger de, at det er helt lige på Dylans stemme, men altså, det må de jo så ligge og rode med, men det kan jeg så i den allerhøjeste grad, fordi han er, jeg har ham op på en endnu højere pedestal end Bruce Springsteen, det synes jeg, fordi
jeg synes faktisk, når han har været god, så han også fordi han er, nu sidder jeg her over mikrofonen. Ja, der var ikke nogen, der sagde noget. Ah, okay. Det går op i så høj en enhed, så det er helt uhørt. Altså, det er helt uhørt, at nogen kan skrive så gode sange, som han har gjort gennem tiden. Og det kan stadig fascinere mig at høre ham. Og som sagt, de første sange, jeg spillede på guitar eller øvede mig på at synge også, det var Bob Dylan. Og Mr. Tambourine Man har så fundet vej til albumet her. Ja, kan du spille en strofe af den her på en akustisk? Nej, jeg kan se det spille en, måske hellere snarere den her, som er sådan en sang, jeg har sagt, at hvis der skulle være en sang, jeg skulle med på en øde ø, og hvis jeg kun kunne vælge en, så skulle det være den her. There ain't no use in sit and wonder why, babe, if you don't know by now. There ain't no use in sit and wonder why, babe, don't matter anyhow. When the rooster crows at the break of dawn, look out your window and I'll be gone. You're the reason I'm traveling on. Don't think twice, it's all right. Det er også en af mine yndlinge. Ja, det er jo en ursang, ikke, kan man sige, synes jeg. Ja. Men Mr. Tambourine Man blev det, fordi det kunne også have været den her, men Mr. Tambourine Man har jeg også nogle minder til, som måske i højere grad gør den berettiget til det. For jeg kan huske, at det var sådan en sang, som den hippie, jeg aldrig blev, men jeg var langhåret og levede i en tid, hvor hippierne ligesom blomstrede op, og jeg var sådan sen teenager på det tidspunkt, og teenager. Så var det sådan en sang, vi spillede, når vi gik rundt på vores Levin-gitar og i kvarteret og prøvede at gøre folk glade og lige at tjene lidt penge måske. Noget. Vi bare gik rundt sådan nogle stykker og spillede. Der var det i høj grad sådan noget Mr. Tambourine Man, fordi den er mere optempo, den er jo sådan lidt glad og har et meget, meget sådan... Ja, lidt friskere budskab end den her, som jeg bliver lidt indadvendt. Ikke? Ja. Vi har været lidt inde på Malurt. Malurt stopper. I går hvert sit. Ja. Der er dog en af gutterne fra Malurt, som du tager med dig over, da du skal danne band sammen med en, der hedder Anders. Du i hvert fald genbruger lidt, som har været med i Norge, ikke sandt? I Malurt? Eller og Pete ikke med i Norge og Malurt, der. Nå, men Pete var... Det er lidt meget kompliceret. Det går vi skal springe lidt hen. Ja, der springer vi lige over. Nej, vi kan godt lige tage den hurtigt. Nej, Pete var nemlig ikke med i Malurt, men jeg var med i Malurt. Nå, det troede jeg var. Han kom med, da jeg stoppede i Malurt. Er det rigtigt? I stedet for Henrik, ikke i stedet for mig, men i stedet for Henrik Litauer. Okay. Så det var først meget senere. Men så kendte jeg så Pete Repeat der, og da vi så manglede, synes vi, en keyboardspiller, så spurgte jeg, om han ville være med i Big Fat Snake, og det ville han så gerne, og så er vi oppe i 92. Ja, okay. Ja. Så det er på den måde. Jamen, der kan man bare se, hvor meget jeg er inde over det. Men hvad er grunden til, at dig og Anders danner det her band sammen? Jamen, det var sådan også lidt en tilfælde, egentlig. Vi mødtes bare med en fælles bekendt, eller vi er en fælles bekendt, som vi... Den fælles bekendt var også taxachauffør i Lønby Holte Taxa, det var jeg også. Jamen, så begyndte vi bare at spille lidt. Jeg var sådan lidt træt af det hele på det tidspunkt med at spille igen, havde jeg sådan en periode. Og Anders, han var fuld af gode idéer og ville gerne være sanger og kunne en masse gode gamle standardnumre og tog ud og spillede. Og han var postbud i Allerød, men tog ud og spillede meget sådan noget til bal. Det syngende postbud, har jeg hørt det næste postbud, før? Ja, lige præcis. Det var det, han havde, ja. Jamen, så kom vi så i gang, og så vi lavede jo begge to sange, og så gik vi så i krig med at lave det første album, som var lidt en protest mod, at der ikke nogen, der gad høre vores sange på de store, fine pladeselskaber i København. Det synes de var fuldstændig uinteressant, fordi de ville have noget, som var... Tiden var en anden blød, Og så tænkte vi, om skider vi med det, så gør vi det selv, og vi finder et godt studie, Peter Branders Mediasound på Amager. Og så går vi ind og hiver ned af hylderne af, hvad vi har paratviden her i vores grundstof. Vores barnelærdom er hivet ned af hylderne, og Anders kunne noget af teksterne her og der, og det han ikke lige kunne, det fik vi så ikke lige med, hvis tredje vers ikke lige var plads til det, så var der ikke plads, sådan noget det.
Så det var altså klassikere fra rock baglandet, vi hævde ned af hylderne på det første Big Fat Snake album. Indspillet på to spor, ligesom i gode gamle dage i 60'erne, var lige ved at sige. Som jeg så aldrig har prøvet, så gammel er jeg jo trods alt heller ikke. Men vi indspillede på to spor, fordi det skulle være billigt, og det skulle være her og nu. Og vi skulle være værdige. Så, og det var den første Big Fat Snake plade. Den blev lavet på den måde, på en aften. Uden redigering. Senere begyndte de så at komme ud med jeres egen sange, kan man ja, sige. Det gjorde, men hvordan arbejdede I sammen, når I skrev en sang? Fordi du skrev selvfølgelig sange til Big Fat Snake alene, det gjorde Anders også. Ja. Men I havde jo også flere sange, som I skrev sammen. Var det sådan, I sad med en guitar og så bare... Ja, altså, nej, det var, ideen kommer, har altid været sådan, så ideen kom fra den ene, enten fra Anders eller fra mig. Og så sad vi så, inden vi præsenterede det for orkester, så sad vi så og kritiserede hinanden og sagde, jamen, det der... Det skal være anderledes, så prøv det her, det lyder federe. Det er altså meget godt nummer, du vil prøve at bakke op og samtidig være konstruktiv og kritisk. Og det lykkedes, synes jeg, rigtig meget godt. Ikke? Og så blev vi enige om, eller jeg blev enig med, jeg foreslog Anders der tilbage i historien, jeg havde lige lavet No Peace Like in Heaven en morgen, inden jeg skulle i studiet og lave... Som jeg er med på grund. Som jeg også med her, ja. Jeg havde lige komponeret den simpelthen på no time, fordi vi manglede en ballade. Pladeselskabet, en direktør, Kai Leitner, havde sagt på sit klingende norsk-danske, ja, vi manglede altså et hit, eller vi manglede en ballade, som på en eller anden måde kunne blive spillet i radioen, fordi vi fik sgu aldrig det der skrammel rock'n'roll-agtige. Det er der ingen, der gad spille i radioen, heller ikke dengang. Mm. Så vi manglede en ballade, og så tænkte jeg der, at børnene var sad i bilen, og jeg gik lige ind, og så tænkte jeg, startede lige den gamle Sony-kassettebånd op til, og spillede noget C-dur, som er nærmest det, jeg kan på et klaver. Og så komponerede jeg No Peace Like in Heaven, og fik vokal og det hele ind på det lille kassettebånd. Kørte der børnene i børnehave og skoler, og ud til Amager fra Lyngby der, hvor jeg boede. Og spillede nummeret for de andre. Jeg skulle lige huske, om jeg kunne huske det ordentligt på kassetten der. Og så spillede jeg det for dem. Og så, ja, så indspillede vi det. Og så kom Kai Leitner om eftermiddagen i studiet og syntes, at det var da godt nok det fedeste nummer, han nogensinde havde hørt. Det var kæmpe hit, og det blev helt i Norge. Ja, det blev helt i Norge. Fantastisk nummer. Ja, det blev det så aldrig, men... Det er et fantastisk nummer. Kan jeg få et par strofer af det? The sun don't ever shine. The sky ain't never blue, I am looking out for you. I'm talking in my sleep. I'm calling out your name, I know. It will always be the same. Ain't got no peace like in heaven. Ja, og resten af historien. Det er det. Men efter den sang der, så blev der sådan lidt... der blev sådan en smule dårlig stemning, da han kom og sagde det, Kai Leitner, i studiet. Jo, fordi Anders havde jo også sange på albumet. Jeg havde sange på det Midnight Mission-album for 5 år. Så der var en lille smule konkurrence der? Ja, fordi så gik der sådan lidt, du, i Lennon McCartney i den der, hvor hvem skriver de bedste sange, ikke?
Og jeg fik lige pludselig helt uventet vanvittig medvind lige den dag i studiet der, da jeg havde skrevet det nummer der. Så pludselig vendte det hele. Fordi han synes, Kai synes, og andre synes, de synes alle sammen, det var et hit. Og det var faktisk færdigt, da vi havde indspillet det på ingen tid. Men så for at få den gode stemning tilbage i studiet, så sagde jeg til Anders, da vi sad og fik en kop kaffe, efter at Kai var gået, sagde jeg, Anders, skal vi ikke bare sige fremover, så skriver vi på sangen, vi laver, som du laver og jeg laver, der står Blikfelt og Viskende. Og det gjorde der så sidenhen. Og så, ja, så på mine sange, der står Viskende Blikfelt, og på Bonsoir Madame, som så jo er en anden hit, som er Anders sang, der, den har jeg altså også halvdelen af. Ja. Og egentlig ret barokt, fordi jeg synes ikke, jeg har nogen aktie rigtig i den sang. Det er lidt Lennon og McCartney-diskussion om igen, som lidt, du er inde på her. Lidt med hold lige fat i McCartney, han var lidt fremme med, at han ikke var så glad for, at der altid stod Lennon og McCartney, hvilket jo egentlig lyder bedre. Hvem kommer først? Ja, hvem kommer først? Det giver op i det. Så nørdet har jeg dog aldrig, og jeg tror, at det er Anders, man kan sige meget om Anders, men lige der, det har han sgu aldrig, det tror jeg ikke i hvert fald. Det har vi ikke debatteret. Nej, det er sgu enten det ene eller det andet. Som den eneste levende sjæl, alene i natten, og klokken er fem. Som den eneste levende sjæl, jeg savner en. Savner en som dig. Som den eneste levende sjæl, er klar til at springe fra tagets top. Som den eneste levende sjæl, jeg savner en. Savner en som dig. Stille by, er jeg som stranden på en øde ø. Som den eneste i den stille by, jeg savner en. Jeg savner en som dig. Som den eneste i den stille by, er klar til spring fra tagets top. Som den eneste i den stille by, jeg savner en. Savner en som dig. En eneste tale med. En eneste rør med. Jeg savner en som dig. Vi begynder at nærme os slutningen her, men Big Fat Snake nåede jo også i forbindelse med Sidder på Graceland, jo, og du har jo taget en sang med i forbindelse med at lave ja. One Night of Sin ja. På det album Grundstof også. Ja. Det gik vel hen egentlig, og jeg havde fornøjelsen af at være en lille smule involveret i One Night of Sin også. Det var du i hvert fald. Og det gik jo hen og blev en mega, ja. Mega, mega ja. Succes ja. For Big Fat Snake. Ja. Opstod ved en tilfældighed, fordi at du var i kontakt med Henrik Knudsen, ja, Henrik, og havde sagt ja til at spille ja, med i to koncerter nærmest. Jeg skulle bare spille rytmegitar, og jeg var stolt og skulle spille sammen med James Burton og de andre, Glenn Hardy, eller hvad de hedder. Ja, og så opstod ideen nemlig bare med, og der var det aftalte med Henrik, jamen skal vi så ikke lige lave en Big Fat Snake, hvor vi både spiller Big Fat Snake, mine numre og Anders numre og Roy Orbison og Elvis nummer sammen med East Street Band, hvor lige vil sige TCB Band. I var inspireret ja. Lidt af Roy Orbison's Black and White, ikke? Meget af den, ja. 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 Så derfor så... og det blev en kæmpe succes, hvilket egentlig var lidt mærkeligt, fordi jeg husker tydeligt, da vi sådan bagefter sad og lige fik en lille ostemad og en lille øl sammen med alle involverede. Og der kom vores pladeselskab hen og siger til os,
det her, det var fandme ærgerligt, vi lige fik fyret 200.000 af på kamera og lyd, og jeg ved, kørte ind fra København på det her, for det holder bare overhovedet ikke. I var indadvendte, I spillede dårligt, du sang dårligt, Anders. Viskende, du spillede forkert. Pete, du var elendig. I var slet ikke together. Det kan ikke bruges. Jeg kan huske, jeg var på pladetidsskabet. Så gik vi se, på det og så billederne, og så var vi alle sammen, vi klappede hinanden på loven over og mindes den aften, og synes det var super, super fedt. Ja. Så hvad de har fået forkert den aften der. Jeg var også tilfældigvis på pladetidsskabet dengang, og jeg var lodret uenig med mine kollegaer der, og jeg kan huske, jeg var oppe i pausen, hvor vi lige skulle stå og lige snakke lidt. Ja. Og jeg kommer og yes, frej, hvor er det fedt, det her det bliver delt mig stort. Sådan. Og det stod du pænt alene med. Og det stod jeg helt alene med. Og jeg kan bare huske, hvordan det var i tiden efter, hvor at det lige var. Ikke? Og så går det hen alligevel og bliver en i største syre. Og det var altså på alle måder en fed oplevelse. Jeg kan huske, at Randers Amtsavis anmelder gav den jo topkarakter af koncerten i forhold til så mange andre. Så en succes var født i hvert fald, det må man sige. Og man publikum tog også vel imod den efterfølgende. De tog sindssygt godt imod det, og man kan sige, det vendte hele Big Fat Snakes. Som vi stod sådan lidt i stampe måske sådan med publikum, og hvor mange gad høre det, og mange gad købe vores plader og noget. Og så pludselig så fik vi sådan, kan man sige... Årets største succes. Ja, så fik vi det med et voldsomt salg, som man tager sig til hovedet, når man tænker over noget, nogensinde har solgt så meget i Danmark. Altså, men jeg vil ikke nævne nogen tal, men det var godt nok, det var astronomisk. Ja. Freight train goes so fast. Freight train goes so fast. Please don't tell what train I'm on. They won't know what way I'm going. Men alting har jo en ende, og Big Fat Snake-eventyret endte også, og du er så gået ud og har været solo lige siden, og har lavet nogle forskellige albums. Og det her album, Grundstof, hvor kan det købes hen af? Jamen, man kan downloade det på iTunes, eller også kan man købe det i iMusic, som er jo det eneste sted, der nærmest sælger CD'er. Nej, der er jo også et par stykker sted. Jeg har valgt det, fordi de er så tjekket, og de ligger i Aarhus, og de er fede at arbejde med. Så iMusic kan man bestille det på deres hjemmeside. Og ellers er det streamet eller downloadet? Ja, ellers kan man købe. Men det, der skal siges om det, det er jo, at har du bemærket, at det ikke kun er, at det er faktisk tre? Det er tre album. Som en anden sagde til mig i går, det er typisk, jeg altid skal overdrive. Ikke? Fordi albumet her, Grundstof, det er de 21 sange. Og så er alle dem på den her, det er dem her, jeg var i tvivl om skulle den også med? Nej, det skulle den ikke. Så kom den derover, røg den over i, lidt over i skammekrogen herover til højre. Ikke? Og det samme med dem herover. Så dem, der nåede frem til selve hovedalbummet i midten her, ja, det er så de 21, og dem, der ligger herude, det er alle boblerne. Som fantastisk. Man får noget for pengene, når man køber det album. Det kan man sige, ja. Og vi nåede jo ikke rigtig at komme ind på så meget på dine malerier i dag, men det må vi gøre en anden god gang, fordi du er jo altså også en kunstner. Bruger du det til at stresse af med, når du står og maler, eller hvad? Jeg stresser med alt, hvad jeg laver. Du stresser med alt, hvad du laver? Jeg stresser mig lige meget. Og det er måske grund til, at jeg lavede det. Det er måske meget god at lige vende den her med falderæbet. Jeg har slappet meget af med at lave det her projekt her, fordi det er meget af det, der er jo givet på forhånd. Hvis du hører Hungry Heart, og du... de har jo lavet arbejdet for en, og man kan bare åbne ørerne, og så kan man selv spille det, og så tænke på at fortolke det, sådan, så det bliver nogenlunde spiseligt og forhåbentlig godt. Kampen for at lave malerier og sange er jo nogle gange en lang og træls, lidt deprimerende nogle gange, når det ikke går godt i hvert fald vej. Men grund til, at man gider blive ved, det er jo så også, når det så går godt, så den begejstring og det kig, man får ud af det, den er så det hele værd. Den må så være betaling for alle de gange, man har siddet og hængt med hovedet og tænkt,
den der G-dur, den lyder godt nok af lort i dag, og den E-mål er lige en tak værre, ikke? Agtigt, ikke? Men det her, det er jo det er meget mere frikvarter, og der er lidt nye numre på. Det er længe siden nu af en af de nye sange, blandt andet. Så også, det er sådan en sang, der spiller sig selv i fis-mål, E-mål, et eller andet her. Den kan folk selv høre der, men det er en dejlig lille eftertænksom ting, ja. Synes jeg. Og det er jo godt, du har musikken. Det er det, du skal leve af. Malerierne, det er dine arvinger, der kommer til at tjene penge på. Der er jo et eller andet mere kunstner. Malerier bliver først rigtig mange penge værd, når man er død. Det er faktisk malerierne, jeg lever af. Men, nå, for pokker. Musikken er, og som det altid har været, er bare hobby. Ja. Ja, det er ikke engang løgn. Skønt. Peter, tak for det, du kom forbi. Det var dejligt at være her. Super. Dermed er vi nået frem til vejs ende af Welcome to My World i denne her uge. Jeg glæder mig til at se jer alle sammen igen i næste uge. Welcome to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then.